Churchill-klubben. Gymnasieelevers rolle i modstandskampen. Churchill-klubben blev dannet i december lige før jul i 1941 af en gruppe drenge, hvoraf de fleste gik på Aalborg Katedralskole. Drengene var samlet for at forberede klassens juleafslutning, da de begyndte at tale om den tyske besættelse. De blev enige om, at det må være på tide at give tyskerne modstand og modarbejde den danske samarbejdspolitik. Man ville lave forskellige aktioner rettet mod tyskerne, så man kunne fremkalde en situation, som kunne få den danske samarbejdspolitik til at bryde sammen. På billedet her ser vi Helligåndsklosteret i Aalborg, som var der Churchill-klubben holdt deres møder og gemte deres våben. Der findes ingen liste over gruppens medlemmer, men efter forskellige kilder kan der have været mellem 8 til 20 drenge i Churchill-gruppen. Churchill-gruppen har dannet inspiration for flere. Der er blevet blandt andet lavet en bog og en film om gruppen, begge ved navn Drengene fra St. Petri. Her er et lille videoklip fra filmen. Så har byrådet bedt mig om at give ordet til politimesteren. Denne skrivelse er fra byrådet, og den er underskrevet af borgmesteren og mig selv. Byrådet har med beklagelse erfaret, at et antal unge mennesker har foretaget forskellige og meget alvorlige forulempelser mod den tyske værnemagt. Byrådet udtaler sin store beklagelse. Churchill-klubbens aktiviteter bestod mest af at ødelægge tyske skibe, fabrikker og uddele illegale løbesedler. Senere gik man videre og stjal våben fra tyskerne, typisk fra garderoberne på byens restauranter og konditorier. Man ødelagde og satte ild til tyske biler, brændte jernbanevogne, og man lavede sabotage mod virksomheder, der arbejdede for tyskerne. Churchill-klubben lavede ikke aktiviteter, hvor der skete dødsfald eller alvorlig personskade, selvom man i nogle tilfælde faktisk var bevæbnet. Gruppens aktiviteter var forholdsvis begrænsede og generede ikke tyskerne meget, men da det var nogle af de første sabotagehandlinger i Danmark, fik Churchill-klubben alligevel stor opmærksomhed såvel i samtiden som i eftertiden. Klubbens aktiviteter fik ikke den ønskede effekt med samarbejdspolitikkens sammenbrud. Sammenbruddet skete nemlig først den 29. august 1943, men mange fandt alligevel tankevækkende, at det var en flok drenge, der formåede at udfordre tyskerne. Da Churchill-klubben blev fanget af det danske politi i maj 1942, kom det som et stort chok for deres familier, skolekammerater og de ansatte på skolen. Man var meget bekymret for, om drengenes sag ville blive overtaget af tyskerne, hvilket ville betyde meget mere alvorlig straf til dem, eller om de ville blive dømt af den danske domstol og dermed få en mindre alvorlig dom. Den endte med, at de danske domstole, der dømte drengene, og de fik 1,5 til 5 års fængsel. Hvidstensgruppen var også en modstandsbevægelse, dog fra 1943 til 44. De blev fanget af Gestapo, og 8 af medlemmerne blev af tyskerne dømt til døden og henrettet. Og så har vi et lille videoklip med et af medlemmerne fra Churchill-gruppen, og han fortæller lidt om deres aktioner og hvad der skete. Churchill-klubben blev dannet i Aalborg i julen 1941. Jeg gik på Aalborg Katedralskole, og nogle kammerater fra min klasse kom hjem på Stiftshospitalet, hvor jeg boede. Min far var præst ved Hospitalskirken. Og min ældre bror kom ind, og vi diskuterede krigen og det tyske fremgang på alle fronter, og det vi kunne læse i aviserne om, at nordmænd var blevet deporteret til Tyskland, og vi kunne godt have tænkt os norske tilstande, danske tilstande, det vil sige, at man mere eller mindre indstillede sig på en tysk sejr. Vi gik i gang lige efter jul, og havde en meget kort levetid. Vi blev faktisk arresteret den 8. maj. I den tid havde vi så stjålet våben, og faktisk ret mange våben, synes jeg. Og vi satte ild til jernbanevognen med tyske flyvemaskinreservedele, og vi havde ikke sprængstof, det blev ikke kastet ned på det tidspunkt. Så blev vi fanget, og vi blev ikke fanget af Gestapo, for Gestapo havde ikke noget at gøre i Danmark på det tidspunkt, men vi blev fanget af det danske politi. Da vi kom ind i Kong Hans Gades arrest i Aalborg, så blev vi jo fotograferet. Det var en gammel overbetjent, der fortalte os, at vi skulle se meget brødbetynget ud, og se ud, som om vi fortrød, hvad vi havde gjort, fordi det billede skulle sendes til Hitler, og det kunne til Tyskland, og det kunne i hvert fald være afgørende for vores skæbne. Vi var jo
drenge fra i alderen 14 til 17 år. Og dommene kom til at lyde fra 1,5 til 3 år. Hvad andre mennesker synes var meget vildt, men dem, som skal sidde sådan en straf af, synes jo altså, det er lang nok tid. Efterhånden, som vi kom ud, blev vi, de fleste af os, optaget i den organiserede, rigtige modstandsbevægelse. De sidste, der kom ud, blev befriet af modstandsbevægelsen 1. januar 1945 fra Horsens Statsfængsel.